Jeg skal på. Jamen, jeg er på nu. Okay, hej. Du må godt sige noget, Monika. Okay. Jamen, vi ligger i vores super hyggelige telt. Må det ikke sige dig, Monika? Nej. Det er regnvejr. Ja. Ja. Og vi nåede at få sat det op, inden det begynder at regne. Vi nåede lige den første aften, og vi nåede lige at få sat teltet op. Okay, det er anden aften. Anden aften, ja. Og vi har glædet os rigtig meget til at lave mad over ilden. Ja. Og vi skulle have spaghetti med kødsovs nærmest. Ja. Nærmest. Og hvad er det eneste, vi kan få, når vi ligger herinde i regnvejr i vores telt? Det er noget, der ikke. Det er jordbærgrød. Ej, vi kan også få æblegrød. Det er jordbærgrød. Eller æblegrød. Det er det eneste. Og vi har også et par boller og bananer. Jamen, det har vi spist meget af. Men det er spist meget af, og det er reserve i emergency. Så nu ligger vi og spiser jordbærgrød. Det skulle have været moms. Det skulle have været desserten. Ja. Men det er det, vi kan spise lige nu. Så. Så, og vi skulle i hvert fald ikke have noget varm kakao og sådan noget med, jo. Nej, vi kan jo ikke kunne fart med vand. Nej, det var alligevel vand. Du må købe Mathilde. Yes. Jeg tror, jeg har fået lidt mere end dig. Ja. Skal vi bytte? Nej. Hej. Hej.